Så klokken lidt over 11. Jeg fik lavet en madplan. Jeg skal lave varm mad i dag. Og i morgen også skal jeg spise sådan noget tomatsovs, der har stået helt år. Men det holder så et år nu til næste år. Så det er helt åndssvagt. Jeg købte 6-7 af dem. Nogle år, så smed alle sammen ud. Der er sådan lidt der, den holder så. Den holder så til august 2025. Står der her. Så laver lige opvarmer den i dag og den anden i morgen med noget ris. Så vil jeg så gå i gang med sådan et space-spil. Som også har lavet det der airline sim. Som jeg neddrosler det der airline sim spil, fordi jeg er gået fuldkommen stå med det der, jeg skulle læse. Jeg har brugt 1000 timer på det. Så nu går jeg i gang med det andet spil her. Prosperous Universe. Der kan ikke sidde sådan en enkelt supernørd eller en eller anden særling og sidde og styre hele handlen i et helt univers. Som de kan på det der airline sim. Det der airline sim spil er på de der server, der er de næste sådan uspilligt. Så mit rumskib skal flyve 2,5 dage til fredag eftermiddag til en rumstation, jeg flyver med absolut mindste hastighed. Og sparer ikke rigtig finde ud af, hvordan jeg skal få økonomi. Så jeg vil lave noget mineral op der, det tager 16 timer bare at lave 8, som ikke er der noget som helst rigtig noget værd. Det er så det der airline sim spil, der laver det der, der er links til det der spil via deres her. Nej, man kan ikke spille, for det spil tiltrækker sådan nogle særlinge, sådan nogle supernørder, autister og særlinge og sådan. Og de kan ikke styre sig selv, de sidder der og laver 10.000 vis af ruter og sådan noget. I alle de lande der, altså de overtager trafikken i alle de der store, så der ikke er plads til andre. Der er ikke plads til andre små flyselskaber, fordi de simpelthen har siddet flere hundrede timer helt manisk og lavet flyruter og sådan. Som jeg så vil afvikle det her. Der er så 19,2 millioner nu, så jeg laver stadig penge. Jeg kæmper under, fordi jeg bruger 10 millioner. Jeg må bruge 10 millioner til at fyre ansat. Det skal jeg stadigvæk. Jeg har cancelet al interlining. Undtagen med ham. Jeg var oppe på 2,2 millioner om ugen i interlining. Og det har altså kostet mig en flere millioner kroner at fyre de der. Jeg har kun interlining med selve den der chef. Jeg vil ikke køre, fordi det er den eneste af den der alliance er med i. Endnu. Jeg har interlining med ham, der er chef for den her. Så vil jeg ikke bare, jeg vil ikke interlining ham den anden, der havde jeg ikke. Det er ham kun den eneste der tilbage der. Nej, fordi når jeg opsiger interlining med ham jo, så smider han mig nok ud. Han smed mig ud af den her alliance. Så jeg venter med ham til sidst. Men det er så kun det er så 80.000 om ugen. Så går jeg fra 2,2 millioner om ugen til 80.000, så sparer jeg altså, jeg sparer 2,2 millioner om ugen. Når de engang er væk, de der. Så dernede, så der så er der en masse, jeg skal fyre også nu. Og en masse de der ansat koster altså en masse tonsvis af penge. Så der er 400 ansat her. Jeg er nødt til at fyre dem ud. Jeg har 19,2 millioner, står der. Fyrer vi 400 her. Det kan godt koste, det koster 2 millioner. Det koster 2 millioner at fyre dem. Og så er der 90 administrationer, så det koster altså bunker penge. Så nu er jeg 16. Det koster 3 millioner bare at fyre de der 500 mennesker. Men jeg er så også nede på 9,9 millioner. 9, det er dem, at så sådan mine omkostninger, de falder der. Så jeg sat mine piloter har jeg sat $10 ned om ugen. Jeg har gjort det med de andre nu. Det
Det gør ikke noget, der er 5 grønne, for det går med ind i kvalitet. Vi kan godt lige beholde den der. Så jeg så ned, jeg var oppe på 15 millioner før. Jeg var oppe på 15 millioner om ugen som et personale, så jeg går altså 5 millioner og går ned her. Og så 2 millioner til det der interline, det er 7 millioner om ugen mindre udgifter. Det er mange penge. Så du ser, og det der tæller altså med mit overskud. Så nu jeg brugt 3 millioner nu mit overskud. Så jeg kommer ikke til at lave, ikke før jeg får fyret de der. Men mine penge går stadig op. Jeg har stadig 100 fly, der flyver i Delhi. Jeg har stadig 309 fly. Jeg har leaset 2 fly ud. Og så må vi se, om der er nogen, som... Om der er flere, der er budt. Der er ikke nogen, der er budt mere. Jeg har over 100 fly til leasing. Så må vi se på det. Så ved jeg ikke, om jeg skal købe flere fly. Det skal jeg nok ikke. Så er det de der Airbus 320 nok, de helst vil have. Der er ikke nogen, der kun min. Det er mig, jeg har til leasing. Og ham der, Avalon. Lease også dem ud. Og Ganges Airways mine er så meget billigere. Mine er meget billigere. Så jeg kan ikke bruge 100 timer om ugen på det der for en svag. Så vil jeg hellere spille sådan et spil. Fordi der kan jeg spille i fred. Jeg kan lave baser og sætte produktion i gang. Jeg har ikke et eller andet total nørd og autist, der bare totalt forstyrrer mit spil totalt. Så eller der kommer der heller ikke noget krig der, så der kommer ikke nogen og springer mine baser i luften og sådan. Så der kan så være nogen, der skriver, men man kan, den her kan man blokere folk også. Man kan blokere spillere, der skriver ting. Så når folk laver op, de gør det, folk de laver spilkonto bare for at skrive ting. Så men nu har jeg ikke skrevet mit brugernavn nu, det står skjult heroppe på linjen der. Så det er ikke fordi, jeg ikke kan lide det spil, men det er bare det er uspilligt, fordi det tiltrækker sådan nogle særling, der ikke er andet lavende, så udvide deres flyselskab. Så der er ikke plads til 2.000 fly i Indien. Så de bliver ved, og ham der El Sky, han udvider ikke indrigstrøm. Han sidder og skovler penge ind. Men han har mange udenrigsruter. Han har et stort udenrigsnetværk også. Og et globalt netværk. Og det er jo så det, ham der, Indie Sky, den anden der, han sidder helt manisk hver dag og udvider. Så hver eneste dag flere fly. Med eneste dag mere fly, og udvider alle steder, til han selv drukner. Han sidder og laver dagbog og sådan, så går helt op i det, skriver noter, dagbog og alt muligt. Så det er også kun fint nok, men problemet er, at han spiller på sådan en aggressiv, dårlig måde, at det ødelægger spillet for alle mulige andre. Så der er kun plads til hans flyselskab i Indien på et tidspunkt. Fordi han sidder helt manisk og udvider. Så derfor kan man ikke spille det her spil, fordi det er sådan nogle typer, der spiller, ikke kun ham. Det er jo alle mulige. Der er så 100 mange andre end ham, der sidder og spiller på den server, samme type. De sidder og overtager trafikken i alle de der lufthavne. Så der er ikke kun ham. Så der er tre kæmpe store, også ham her, Jet India, han udvider også.
ikke så meget som det der, men de har så gode. I kunne ikke glemme at se, han har 3 gange A. Han havde 2 gange A. Nej, nu er han oppe på 3 gange A igen. Så han laver bunker penge og udvider. Han er ved at prøve at lave nogle internationale forbindelser der, men det er jo svært. Fordi der er så andre, der flyver den anden vej også. Så er der også ham, El Sky, han flyver også samme sted. Så er der andre, der flyver alle steder fra London, de flyver den anden modsat vej også. Så det er altså svært. Også alle de steder, der er folk, der er flyselskaber, de sidder og sender fly samme sted modsat vej. Og Bangkok er der også, Thailand. Så de sidder der og sådan, men det må de jo så hygge sig med. Det der. Så man kan ikke spille, jeg kan ikke spille det der spil. Noget op på 5 millioner. 5 millioner passagerer. Så jeg vil afvikle det her sådan stille og roligt. Så må vente til de der interlining går ned efter nogle dage. Så jeg kun har ham tilbage. Så canceler ham der, så smider han mig ud lige med det samme, tror jeg. Så det der venter med lige at se, hvad der sker. Der er et par stykker, der er skrevet til mig. Jeg har skrevet til mig, at jeg prøver at sætte min omkost. Jeg er ved at gå, jeg gider ikke gå konkurs. Eller jeg ved ikke, hvad konkurs hedder på engelsk. Jeg skriver, go broke. Jeg vil ikke go broke. Jamen, så må de smide mig ud af den der alliance. Så ham der. Indie Sky, der han er med i den alliance også. Så, men ellers har jeg jo så set, der tirsdag så onsdag, ikke? Jeg har lige betalt i går med de der 10 millioner, så jeg skal betale 10 millioner på tirsdag. Men jeg har også alt det der gæld og sådan noget. Jeg har over 1 million om dagen også. Imellem 1 million og 1,5 million til lån. Så det må jeg så finde ud af, om hvad jeg skal gøre ved det. Så jeg skal bruge 17,5 million skal jeg bruge. Så der er leasingindkomster for indkomst af de der fly, så skulle gerne leje nogle flere ud. Så jeg nu fik lejet 20 fly ud, så er det jo så 400.000 om ugen. Det dækker jo nogle af mit afdrag på nogle af mine fly og så. Så det er så mit eget leasing her. Det var meningen, jeg vil købe dem her tilbage. Alt under 5 millioner vil jeg lige købe tilbage. Så den næste, det skulle være den der 4,1 millioner. Så sparer jeg 33.000 om ugen. Så jeg vil lige vente, fordi jeg er ved at afvikle. Fordi når jeg køber flyet, så kan jeg cancel leasing. Så jeg finder lige ud af, hvad jeg gør, om jeg skal bruge 4 millioner på det. For at spare 33.000. Det er altså ikke noget, der kommer til at hjælpe mig. Så er det bare på mange. Det tror jeg, jeg skal ikke gøre lige nu, fordi jeg er ved at fyre. Jeg er ved at afvikle mit flyselskab sådan stille og roligt. Så nu er jeg nede på 9,9 millioner om ugen. Så der er ikke så mange, jeg mangler også noget. Så det er jo så personale. Jeg kommer nok ned, så kommer jeg ned under 9. For det er hvad de koster i mit personale. De der, og så plus, ja, det er jo så kun dem her, så kommer mit administration. Så jeg kommer nok til at spare 1,5 million mere. Så jeg rører ned på omkring 8 millioner om ugen i udgifter. Så det er også lige meget, det er bare dumt. Webbrowser spil og sådan. Men altså her kan jeg spille i fred. Her er det der space spil. Her kan jeg spille i fred uden der sidder en eller anden super nerd og sidder og overtager hele universet. De er der nok også der. Der sidder sikkert også sådan en super nerd, der har fandt en eller anden 20 baser og sådan. Eller en spiller, han har 20 rumbaser og helt solgt bjerge af ting og sådan noget.
Så det er klart, sådan ikke kan man ikke konkurrere mod. Så med det er sådan nogle micromanagement-spil, det tiltrækker sådan nogle særling og en supernørd autist og sådan noget. Der sidder flere tusind timer, de sidder og handler og sådan noget. Så det er fint nok, skal de jo hygge sig med det. Så. Men altså, man kan ikke spille på sådan nogle server, hvor sådan nogle, der dominerer de server. Man kan ikke spille på sådan nogle server, der er domineret af sådan nogle super særling. Sådan nogle ting, fordi de kan ikke styre sig selv. Så nu er jeg stoppet videoen.